Hej, jeg hedder Thomas, og jeg læser journalistik. Og jeg hedder Sanne, og jeg læser nordisk. Hvis du ser den her video, så er det sikkert, fordi du skal til at starte på universitetet. Ja, og derfor vil vi godt lige give dig lidt et billede af, hvad Aarhus Universitet egentlig er for en størrelse. Ja, og hvad det egentlig vil sige at læse på universitetet. Det kan være, du vil starte med at vise mig, hvordan undervisningen foregår. Det gør jeg. Vi ses senere. På AU får du tit stukket et bygningsnummer i hånden, når du skal møde til en forelæsning. Heldigvis guider appen AU Find dig på vej. Du kan søge på bygninger, personer og afdelinger. Et af de første steder, du kommer til at møde, når du starter på universitetet, det er nok en forelæsningssal lidt ligesom den her. Det er her, hvor underviserne vil give dig en masse fagligt input. Det er lidt forskelligt alt efter, hvilket studie du kommer til at gå på, hvordan din hverdag kommer til at se ud. På mit studie der er det sådan, at jeg har haft 3-4 gange undervisning i ugen, enten i forelæsningssal, ligesom den her, eller i en almindelig holdundervisning, lidt ligesom du kender det fra gymnasiet måske. Resten af tiden har jeg brugt sammen med en læsegruppe eller for mig selv. Og det er sådan, som det er på mange humaniorastudier, men mange andre steder, så er det sådan, at man bruger meget tid i laboratorier og i forelæsningssale, måske mere end jeg har gjort. Men det vil komme an på, hvor du har valgt at gå. På universitetet kommer du også til at bruge en del tid på at sidde og læse. Og det kan fx foregå på et af de mange biblioteker, vi har rundt omkring på campus. Det er Statsbiblioteket, som er det største af dem. Og her også, udover at der er læsepladser, så er der grupperum, man kan sidde og arbejde i, og en kantine nedenunder. Lige nu sker der selvfølgelig ikke super meget, fordi at, det er sommerferie. Men når semesteren er i gang, og især eksamensperioderne, så bliver der arbejdet rigtig hårdt. Så er det her i læsesalen, hvor man kan få ro til at arbejde. Og heroppe fra toppen af Statsbiblioteket, der har man et overblik ud over det meste af campus. Herovre i baggrunden, der kan man lige ane de røde bygninger, som er Nobelparken, hvor der er forelæsningssale og undervisningslokaler. Så er der Universitetsparken hernede, hvor der foregår en hel masse. Og så er der de meget klassiske gule bygninger for Universitetsparken, som er kendetegnende for Aarhus Universitet. Og herovre på den her side, der har vi IT-byen Katrinebjerg. Og det længere nede i byen, der har vi et stort campusområde på Fuglsangs Allé. Så som du måske kan fornemme, så strækker universitetet sig ud over ret store dele af Aarhus. Men faktisk, så stopper det ikke her. Der er nemlig også afdelinger i Herning, Emdrup i København. Jeg er også i Forlum af AU repræsenteret. Universitetet har over 44.000 studerende, fordelt på mere end 200 uddannelser. Og du er en af de 7.000 nye studerende, der hvert år starter her. Manden, der har ansvaret for det her enorme universitet, er rektor Brian Bæk Nielsen, og han er faktisk ny her på en måde ligesom dig. Brian, har du tid et øjeblik? Ja, det er fint. Kom bare indenfor. Tak skal du have. Nu har du jo været dekan her i 2,5 år for Science and Technology, men skal til at være universitetsrektor efter sommerferien. Hvad vil det egentlig sige at være rektor for universitetet? Rektor er jo den overordnede leder for hele universitetet, så det betyder, at jeg har det overordnede ansvar, og dermed også det overordnede ansvar for uddannelserne og for forskningen og for rådgivning af myndigheder, samarbejde med erhvervsliv og alle de andre spændende ting, vi beskæftiger os med her. Nu sidder der jo en masse gymnasieelever derude, der lige har fået hure på, og som sandsynligvis skal starte efter sommerferien. Hvad er den største forskel på at være gymnasieelev og blive universitetsstuderende? Jeg synes lige inden jeg kommenterer på det, så synes jeg, at det er passende at sige rigtig hjertelig velkommen til de studerende. Det er så dejligt, at de kommer. Det giver liv på universitetet, og det giver liv til hele byen, så det er en festdag for os. Forskellen på gymnasiet og så på universitetet, det er, at på gymnasiet, der har man en meget, meget struktureret dag. Det er ligesom en skole, ikke? Man får noget for, og læreren har ansvaret for, at man ved lige nøjagtigt, hvad man skal læse osv. På universitetet har man færre timer. Til gengæld så har man jo ansvaret for sin egen indlæring. Det betyder jo også, at man har noget frihed. Ansvar og frihed, og jeg synes, man skal nyde begge dele. Ja. Til sidst har du så et rigtig godt råd til de mange nye studerende, der skal til at starte. Det kan du tro, jeg har. Jeg synes, I skal nyde det. Ikke? Det er en fantastisk tid at være studerende. Glæden ved at beskæftige sig med det her fag, som man tænder for. Så sørg nu for at få gjort noget ved det.
Der er ingen let vej til viden. Det kræver, at man arbejder hårdt med det. I investerer i jeres fremtid. Men samtidig skal I også sørge for at nyde studenterlivet, og I skal sørge for at nyde vores pragtfulde campus, og I skal nyde samværet med, eller I skal nyde byen i det hele taget. Så velkommen til. Det her, det bliver et af de toppunkterne i jeres liv, så nyd det. På universitetet kommer til at læse utrolig mange af de her, og skrive et utal af opgaver. Ja, men livet som studerende er også meget mere end det. Rundt omkring på universitetet er der et utal af fredagsbar og festforeninger. Her står frivillige studerende klar til at lange kolde øl over disken, når hjernen går kold og skrivekramperne bliver for store. Og hvert år i september går barnet sammen og laver Danmarks største fredagsbar idrætsdag med sport, musik og masser af fest. Og så må vi ikke glemme den absolut største begivenhed her på Aarhus Universitet, nemlig kapsalasen. Ja, fordi hvert år i april, der bliver parken her i hjertet og campus forvandlet til én stor fest med 25.000 studerende, masser af kolde øl, fede shows og ikke mindst kampen om det gyldne bækken. Det er en begivenhed, du helt sikkert ikke vil kunne glip af. Men så er der lige ikke så meget tilbage at sige. Nej, husk at like AU på Facebook, hvor du kan få nyheder og praktisk information og gode råd til, hvordan man studerer. Ja, vi håber, du får en helt fantastisk start på dit nye studieliv. Velkommen til Aarhus Universitet.